Og første scoring. Og så koger det altså her i Messecenter Herning. Bolsen. Og så René Toft alene med Tim Winkler. Den tager begge stolper. Så er det ud som om, det er altså virkelig stort, Tim Winkler. For Christian Asmussen, og det kommer han til igen. Scoret på 20 af 26 straffekast i sæsonen. Ekberg. Og hvis den her er op at køre nu, så kan jeg bare lige, så kommer den altså rigtig op at køre, hvis han tager det her. Og det gør han. Og det var fuldstændig rigtigt, Ben Nygaard. Fordi nu er der 5.000 mennesker, der står op. Christian Asmussen. Og det må være nerver, der spiller Ekberg et put, fordi... Og så har vi den der kedelige mave igen. Det er efterhånden fast tradition hos Asmussen, at så skal vi se hans mave. Og den er jo ikke særlig køn. Man må alligevel ikke spille så langsomt, så man rigtig kan skabe noget. Ja, det er meget godt billede på stemningen, det her. Der er det folk, der glæder sig til at komme ned til pausen. Det koster... Jesper Jensen, kvalifikationen af det. Jeg vil sige, han tog testen af den lille René Rasmussen. De to timeouts ved at slide sin stemme op. Og den holder ikke. Og der er rimelig godt gang i festen i det lille tilskuerafsnit her i Herning Messecenter, hvor AG Københavns tilhængere, de vifter med flag og hopper og danser og spiller med trommer. Her er de. Og Mikkel Hansen bringer københavnerne i front igen og skæver lige ud til... Ja, var lige der at hilse på ultras dernede. Så er der tendenser til slåskamp nede i hjørnet. Det er Joachim Boldsen. Joachim Boldsen indfight med Jørgen Rasmussen. Den lille venstre fløj fra Skjern. Boldsen holder fast i ham. Prøv at se her. Ja. Det er irriteret over, at han står og river i hans trøje, skubber til ham. Gode billeder her. Ja, det foregår jo simpelthen lige op i snuden på vores en fotograf hernede i hjørnet. Ja, han røg så også med i at se på kameraet, der gik op i loftet lige pludselig. Sørensen og Boldsen begge med i angreb her. Det er en sjældenhed. Og så skal der diskuteres igen. Ja, og der er ved at udvikle sig en rigtig ond stemning nede på den bane lige nu. Det er fordi Joachim Boldsen, han bliver tacklet her, der trækker han forsvarsspilleren med ned. De bliver simpelthen nødt til at sætte sig respekt nu, dommerne. Der er en udvisning på Boldsen. Lad os lige prøve at se her. Se, Kvitgaard tager godt fat. Ligård trækker ham med ned, og Boldsen trækker Ligård med ned. Og så Jakob Green. Og folk kan ikke helt forstå, at de får lov at spille så længe AG København. Det er igen Jakob Green, der fremtvinger det her straffekast. Og det er et meget afgørende straffekast. Jakob Green. Og folk kan ikke helt forstå, at de får lov at spille så længe AG København. Det er igen Jakob Green, der fremtvinger det her straffekast. Og det er et meget afgørende straffekast. Ja. Kvitgaard frikast på Lars Jørgensen. Og så får de meget, meget svært. Skjern-spillerne ved at ændre på det her.
tit går hen og diskuterer